Halløj og velkommen til. I dag der spiller vi Fortnite sammen med Nufi igen, fordi ham spiller rigtig meget med, og jeg hygger mig hver gang. I går der havde vi en rigtig god dag, hvor vi fik 4 wins i træk, næsten 5. Jeg mistede lige et par skud i sidst, det var heldigt. I dag der gik det så godt. Jeg ved ikke om vi fik et win, jeg kan ikke huske det, det tror jeg ikke. Men det er nok det, det handler om i dag. Det handler om de her challenges, som hedder Smash and Grab. Og jeg har klaret dem alle sammen denne gang, også Prestige. Og umiddelbart det har det været den mest frustrerende uge at klare dem i. Ikke fordi vi ikke spiller så godt, men fordi det er sådan noget med tid. Det er sådan noget med, at så skal man åbne en kist inden hvis en sekund efter man landede og sådan ting. Og så hvis man ikke når det, så er det bare sur show, og så skal man gå igen. Og... Så det var lidt frustrerende. Men I får da nogle clips af det alligevel. Men inden I får de clips, vi skal ikke derind. Det er herinde. Og man kan lige bruge min kode ind i shoppen. Det kan I så købe ham her laser her. Den kan jeg meget godt lide, den der. Men jeg kan ikke lige skinnet. Jeg er ikke så stor fan af det skin her. Jeg synes, det er ret grimt. Ej, det er voldsomt. Det er ikke lige mig, men det kan være, hvis det er jer, så må jeg gerne lige bruge min kode. Ja. Yeah. Moon bounce. One small step for man. Hvad fanden er det, siger? Ja, det er rigtigt. What a big step. One giant step for mankind. Ja, det er sådan der. Nogle launchpads, så kan vi få med lande på en. Lige præcis, og få nogle Victory Royale. Yes. Er du blevet glad for retail? Ja, fordi vi vinder, når vi lander. Ja, ja, det går godt, det går godt. Der er nogen her, for sådan der. Personer. Close eller hvad? Deroppe syd, vi kan lande på dem med launchpadet. Her, kom. Ja. Kom hernede. Så skal man tagge ham lige nu. Okay, han er... Okay, jeg rammer sindssygt. Okay, jeg tager ham lige med... her så. Og dem. Ja. Jeg bliver nødt til at gå op dybt. Ja, ja. Fordi jeg har ikke... jeg har ikke nogen job. Jeg har ikke nogen... Han lød. Yes. Jeg burde da klare den der med Lord Prey, ikke det? Jeg ramte i hvert fald en, der stod den. Der er en mekker. Fuck! Så det er jo meget skægt det her nu. Får jeg ikke lov til at... der er det lige kommet tilbage. Ja, ja. Hun bliver snipet. Det er jo sjovt! Er du Gucci? Ja, jeg finessede en. Nice. Ja, der er sgu nok død her. Han er low. Han død. Nice, nice. Der er flere. Fuck. Oh. Nice skjold. Det der rammer ikke som ham. En på mig. Ja. Ja. Han har en båd. Okay. Åh, oh, det forfører bare... den. Okay, så begynder at skubbe ned med en drum shotgun, så tænker jeg, okay, den kan jeg godt vinde den her, fordi han har en drum shotgun. Ja. Yeah. Så har han kraftedeme også en combat, når han kom foran for mig ned. Åh, oh, det er ærgerligt. Det er rigtig uheldigt. En arm på 74 heroppe. Knocked. Jeg er sgu nok død her. Jeg skal lige have hans combat her med. Der er ikke en combat. Hvor han havde den combat? Okay, super. Jeg kommer. Han har en mur på mig. Idiot, ja. Han har mig bare stuck. Jeg får ikke mere liv af det. Har du ikke mere data sammen med? Nej. Jeg tror du var... Nå, fuck. Ja, så er det ikke nemt. For dem har jeg brugt. Ja, så hjælper det jo ingenting. Så skal du nødt til bare løbe. Og så håber jeg lige... at du kan kravle ind. Så skulle jeg måske have timet det, da den var 13 og ikke 11. Crouch of shame. Ej. Jeg burde måske have bygget, men jeg har så mange masser heller ikke. Vil du prøve? Ja. Ja, nok. Vi bliver nok nødt til at skyde på den anden. Det er selvfølgelig rigtigt. Jeg kan så godt lide nades. Jeg har ramt en med nades. Jeg nok en med nades. Ja, jeg har smadret den anden. Nej, den ene har ramt... Jeg nok en med nades. Han har ramt 100. Fuck. Hvad fanden er det? Nå. Nå, jeg vidste ikke engang, den var... Den traversal, jo.
Derfor er den god. Fugler oven på min internetlyd, så jeg kan ikke love, hvordan det kommer okay, til. Okay, det er spændende. Jeg tør ikke rigtig at rykke mig. Nej, det står det godt. Okay, jeg løfter min stol. I think we live. Do we live, kønne? Ja, ja, ja. Hallo? You alive. I cannot hear you. Kan du ikke? Jo. Åh, oh, godt nok. Ja. Det er også dumt at spørge, kan du ikke? Det er selvfølgelig rigtigt. Så vil jeg jo ikke svare. Det er selvfølgelig rigtigt. Gud, nu er du dum igen. Ja, der er en ovenover mig. Nu går lige, han er venlig gut. Det er det samme her. Jeg tror også en, der er besluttet for at lande ovenpå mig. Han low, han død. Nice. Det er en laser, der kan man skjøre. Au, det blev sniped. Den anden er ramt to gange for 70. Let's go! 20 meter. Skal det væk, dog. Det er nok. Så. Fanden, åh, han er der! Jeg så slet ikke ham, den anden var kommet ned. Jeg stod stadig og kiggede op efter ham. Fanden er han. Der er en lande også her. Våben? Ja, der var en, der landede på mig. Der er en lige af mig. Der er ikke noget våben. Han har et våben. Mate, jeg har ikke noget våben, det er jo ikke fair. Men jeg nåede lige til en bus på siden, så jeg ikke har noget. Han har 30 på, han håndede mig bare, inden jeg fik et våben. Jeg kan ikke komme ind. Hun chokker. Nice. Bitch! Lasagne, ja. Og hvor chokket, og så... Hvor fanden kommer? Han smidt kommer, ja. Uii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 i
Jeg tror måske også, vi gør det svært endda. Jeg tror bare, at man skal gå rundt og loot, og så sker det helt af sig selv. Jo, det virkede. Jeg var meget lang tid efter, men ja. Alright, ja, jeg skulle have også to her. Jeg... Ja, jeg har. For mig. Nok en med den der. Åh, oh, det var ikke min mur. Fuck. Kommer. Dang it. Så første jeg også. Oh my god, så kommer en challenge, jeg kan sætte party på. Jeg sætter bare party på den der pick up og legendary. Ja. Yeah. Ja, det er de, ja. Nå, men vi skal hotspot igen. Ja, yeah, dammes med hotspots. Fint død. Fint nok. Nice. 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 Var det nok, så? Jeg fik ikke nok. Jeg fik ikke nok dammes. Fint nok. Må prøve at spige for, tror jeg. Ja, lad os prøve at komme så langt ned som muligt. Der er en her med mig. Åh, det er helt ryger der. Ja, jeg er død. Dammit! Nu skal jeg snipe et våben ned. Hvad får man så? Sniper. Du er det skal se det. Jeg har googlet bombs. Ikke rammer headshot. Jeg har kun en sniper. Så du skal ikke dø. Okay, kan du lige snipe ham der? Ja, lige snipe ham. Nej, koko. Okay, et eller andet. Jo, det talte. Nice. Ja, det burde det gøre. En lige nede under. Så, en kommer op her. Han er en combat. Det var godt, han ikke rigtig noget registrerer. Jeg var der. Han er low. Næsen. Ja. Nå. Han smitter ramme. Han smitter ramme meget. Nice. Stop på bakken. Den er på vej herned. Gem dig. Den er på vej herned. Ja, bare lad som om du gør. Spil død, spil død. Spil død, spil død, spil død. Sæt dig bag den der vandfald ting. Nej, se mig. Nej, se mig. Ja, jeg er død. Hvis du dør, så lader jeg dig altså lige ligge lidt. Jeg prøver at komme op mod pressure. Han er kun øje på mig, men jeg spiller ikke meget liv. Jeg har ikke noget launchpad. This is a very unfortunate situation. Ja, det kan man godt kalde det. Jeg er ikke match til at bygge den af. Ja, okay. Det er jo sjovt, det her fucking spil, mand. Det har vi skoldtyper på lobby.
Okay, så min plan er lige at gå her ind i Team Rumble, og så lige skaffe de der airdrops. Fordi, tre airdrops. Tag den ene, de lander. Det kommer til at tage lidt tid, så vi skal nå at gå videre med de her prestige missioner i dag også. Så er det nu, så de får den klaret hurtigt, og det bliver så i Team Rumble, fordi der er formen meget hurtigt. Du. Gang. Det er ham fra før, kan du lade være? Det er jo nummer 2. Sådan. Det var dejligt. Hvad med det? Nice. Jeg er lidt bagved, men jeg kommer ned. Jeg skal snart bygge i hvert fald. Man har bedre tid, end man lige tror. Jeg, kan bruge de der også... nye nu. Jeg bruger de nye der. Jeg fik ham. Jeg vil tog fall damage. Han ven kommer også. Nice. Good. Han er død. Okay. Ja, han lå 1 HP. Han lå. Jeg har ikke noget bygge. Hvor lidt af mig, så kan han havde lidt her. Gucci. Yes. Gucci. På en skala fra 1 til 10, var det meget flot, var det ikke? Jo. Det lader jeg sige. En stabil 9'er. Lidt skuffet, men tak. Der er nogen, der fejler nede i riveren. Vi skal heller ikke være for opvistet, jeg siger det bare for at gøre kan lide dig, så er nødt til, at de skal lidt af, jo. Det er rigtigt. Så hvis det havde været en anden, der havde sunget på den måde, så har du givet den 10. Klart 10. Ja, ja, præcis. Jo. Ja. Ja. Det er så dårligt, den her, når vi ikke tager. Han måske lige jobbe. Han er meget liv. Hans mate kommer ind til dig. Ja, jeg var først. Men det skal jo... Jo, jeg tager den der med 3 chests efter hende. Det skal bare gøre én gang. Det kan godt være 3 her. Okay, der er 2. Der er kun 1 i tårnet. Ja, jeg når det. Nice. Jeg har 2 her. Vi kan nå det, når det gør jeg. Ved det noget. For de der 30 sekunder, det er altså længere tid, end man lige regner med. Ja, det er rigtigt. Nice. Dunlat. Jeg mangler lige... Jeg var 2-1. Det var også lidt... Jeg får en sløb. Jamen, den vil jeg aldrig gammel. Wow, jeg gik faktisk ind. Wow, det var sjovt, der var en sløb derinde på et tidspunkt. Ja, hvis den spawnede lige over oven på modden. Ja, er det hovedet? Nej, det er nok, så skal den nok være i kisten. Jeg tror ikke, der er loot spawn der noget. Kan du bare udlægge fest? Undskyld. Kunne det ikke være sjovt, hvis den spawnede? Jo, det kunne rigtig sjovt. Der var sgu, der fik du sgu lige støde der. Yep. Der kom du lige stødet. Haha. LOL. El got him. El lich got him. Pekardim. Oh. Legendary item. Nå, ja, det skulle da rigtigt. Jeg har glemt det heller. Skal man samle det op i samme game, eller skal man... Ja, skal jeg samle op, skal have samme tre. Eller skal man ikke have dem på samme tid, eller... Det tror jeg sgu ikke. Spørgsmålet er, hvis du går ind og samler den op igen nu, om du... Det er tykker jeg på. Jeg tror, det skal være forskellige items. Og den var han lå her. Det er worth it. Der er camp. Det tæller, what the fuck. Gjorde det? Lol. Jeg har lige samlet op 3 gange, jeg klarede den. Yeah, what the heck. Jeg lander her på banken. Oh, jeg kan ikke gå. Oh, der. Nok en. Jøjt. Der er en, der løber ned på brøven. Nok en over og syd. Nej, mate! Hvad laver han?
Jeg er chokt, jeg sætter. Han har ramt 121 afsted. Åh, nej. Jeg ved mig ikke. Men bare det. Han boler mig ikke. Det er løgn. Okay, det var måske ikke afsted. Jeg har ikke vildt ud med det her. Ikke noget lort her nu. Du gør det godt. Ja, yeah, jeg kan gøre. Jeg har smilet ud her. Ja. Ej, jeg har også så meget, så tænkte jeg, ej, de hopper ikke ind med. Jo, det er jo selvfølgelig det. Giste. Hvem er her? Hvad er hver mand? What? Ja, det er en af dem med kisterne. Ja, den virker også lidt. Welcome. Jeg har næsten allerede 100 brick. Ja, jeg skal lige få noget metal. Er det ikke noget metal her? Metal. Hvor er de her pengesæk her? Der er lidt metal her. Det er ikke meget. Åh, nej, jeg er også henne. Der ligger metal her. Mm-hmm. Jamen, jo ikke der. Skal jeg skynde herop, så jeg kan få nogle af de her pengesæk? Pengesække. Ja! Ja, yeah, der! Let's go! Ja, jeg bor egentlig den nye. Jeg fik ham med den nye. Ja. Han har bare efterladt sin ven. Den anden vej, mate. Sæt over til os. Ja, ja, du er bedre. We won. Lad os bare... Vi kan godt bare give lidt mere mats de der ting, der falder ned fra himlen. Sådan en toilet der, det giver én per slag. Jo, men så lander der jo så fire gange match ved siden af, så det er 120. Hvad gør det så? Ja, som regel. Eller også lidt skud. Der kan lande op til 120 match sammen med. Okay. Okay, den her 3 Tronto Tops, den giver også lidt mere. Ja. Det er de dejlige. Godt nok. Mhm. Jeg sagde det ikke rigtigt, eller? Ej, overhovedet ikke. Det var bare fordi, jeg tænkte... Jeg gider ikke rigtig på det. Nej! Men det er måske blevet ligesom, når du... Lære, lure, lægge... Hvad? Ja. Det er ikke så galt mere. Jeg kom til, jeg var ikke på det kønne. Det kan selvfølgelig godt være det. Are you fucking kidding me? Der er ret mange mennesker. Jeg tror folk sidder og camper den, vi spørger med hende der. Ja, jeg går også. Jeg kan høre en. Nice. Get up, you little lock. Sneaky man, der lå sådan en croucher man combat. Sneaky man. Jeg ved ikke lige, hvad han der er. Det? Jeg ser det, man kan få et snipe på ham. Han lige står lidt stille, det kunne jeg. Ja. Prøv at se ham derovre. Prøv at se ham derovre. Ja. Ja, han skudte bare lige fanden. Jeg ramte 105. What the fuck? He had no fucking clue. Jeg ved ikke. Okay, der er 24 tilbage. Ja. What the heck? Han lige ret. Det var hans bedste resultat nogensinde. Får heller ikke det kill her. Skal ham lade lure os nu? Lad os gå lige over. Der er en med 1 HP derovre. Han har kommet smuttet ud der. Han ramte 24 hvid ham, der lå en tid væk. Og der er stadig en her. Han er nok. Nokket en. Endelig. Og der er helt for mig. Han er laser. I nok. Laser alle lige nu. Der er en derovre vest også, der er 1 HP. Skal I hellere for? Nej, nej. Jeg går ned på 2, mand. Kommer. Er han oppe? Åh, oh, jeg blev snipet. Selvfølgelig bliver jeg snipet. Jeg har intet liv. Her er bål. Jeg prøver lige bål. Ja, yeah, så kom. Fordi jeg blev snipet af de andre. Oh my god. Ej, det er godt, vi havde en rigtig god dag i går nu. Fordi i dag, det er sgu ikke lige vores dag.
Det har ikke rigtig været en dag i dag. Nej, det har det ikke rigtig. En dag i dag. Vent, har du klaret alle challenges nu? Nej, jeg mangler en af de der. Du gør. No, ingen kiste. Eller ingen kiste her. Fucking kidding me. Hvad er her? Ja, der er ikke nogen kiste. Der er ikke nogen kiste, nej. Okay, det er bare ikke nogen stik. Nej, det er det sgu ikke. Der er ingen kiste. Nå. Så er det lige hurtigt loot. Nej, jeg spørger, der er en armokæt. Er der en armokæt mere? Jeg skal ikke se, der var en arm. Jeg har fået en kiste, ja. Jeg kan ikke se, der var en armokæt der. Jeg kan se en armokæt. Jeg tror også, det er, nu er det for sent, tror jeg. Mange tager mod junk. Og det er fordi, der er hotspot. Det er hot. Der er kæmpe hot i junk. Okay. Armor crate'en er der ikke. Armor crate, arm, jeg har en kiste. Men jeg har en armor crate her. Ja tak! Nice. Der er også en lige bagefter. Åh, her. Fuck. Jeg blev givet af cross på natten. Han nokkede den ind. Ja, han var fucker low. Jeg ved ikke, han ikke blev ramt af dem der. Ja. Jeg blev ramt af den, men jeg blev ikke ramt af den. What? Nej, altså, jeg blev ikke skadet, men jeg fløj bare. Er folk her noget? Kommer. Nok en. Overlever du det? Det er det... Man kan lade godt spørgsmål med. Ja, det er det faktisk. But I'm a survivor, I am a kid. Jeg har et bål, hvis du overlever. Good. Ja, de sidder bare derovre. Jeg ramte den ene, har jeg ført før, ja. Og fuck, han er lige for mig, ham der. Jeg kommer ned. Er han stadig på dig? Ja. Jeg sidder i den box der. Vi kan pinche ham. Har han frontpumpet mig? Fuck. Vi fik beklaret alle vores challenges nu. Det var ikke lige så godt som i går, men det altså... Det var super. Hvor mange challenges klarede vi i går? Det er rigtigt, det er faktisk rigtigt, så det hører faktisk bedre i dag. Hvis man ser sådan på det. Så får man lige en grøn Rust Lord her. Hold da kæft, han er flot. One lost world. I love that.